Hej og velkommen til. Mit navn er Tanja Høj Jensen. Jeg er psykolog, har egen praksis, primært med online-klienter. Og jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt i dag om et emne, som jeg støder rigtig meget på i mit daglige arbejde, og som jeg tænker er rigtig, rigtig vigtigt at komme mere fokus på. Og det drejer sig om præstationsangst og stress blandt unge. Jeg møder rigtig mange unge i løbet af en arbejdsuge, som er plaget af forskellige stresssymptomer. Det kan være svimmelhed, det kan være åndedrætsproblemer, søvnbesvær. Det er stresssymptomer, som er udtryk for, at de ikke trives i deres daglige liv. Og de her stresssymptomer er ofte knyttet til situationer, hvor de skal præstere. De situationer, hvor de skal præstere, ja, de fylder sig faktisk ofte største delen af deres liv. Det er både i skolen, det kan være i gymnasiet, fritidsaktiviteter, samvær med andre mennesker, samvær med familien, fritidsarbejde osv. osv. De her unge mennesker, de har ofte en oplevelse af fuldstændig at have mistet overblikket, have mistet fodfæste, have mistet mening, og faktisk have mistet den her helt grundlæggende oplevelse af, hvem er jeg. Og det pres, de unge de oplever at være underlagt, det er stort. Det er ikke bare noget, mener jeg, at den unge forestiller sig, og ikke bare noget, som vi via det, vi inden for mit fag kan lave en kognitiv omstrukturering. Det vil sige, at vi ligesom lærer de unge at kigge på deres situation på en anden måde, kan gøre op med. Fordi virkeligheden er måske, at de her unge mennesker faktisk, siden fødslen har erfaret, at det at være menneske, det er forbundet med at blive vurderet på og målt og vejet. Lige fra fødslen har de taget hurtigt nok på vægt, og de lærte at gå til tiden, cykle til tiden, smide ble til tiden. Da de startede i skole, blev de udsat for forskellige tests. Lærte de at læse nok, skrive, regne hurtigt nok og godt nok. Var de glade nok, opmærksomme nok, sociale nok? De her unge mennesker har altså vokset op i en kultur, hvor det at blive testet og blive målt og blive vejet har været en helt integreret del af tilværelsen. Og derudover så er de sociale medier, de er jo altså vokset med lynets hast, mens de her unge mennesker er vokset op. Og man skal jo ikke være kvantefysiker for godt at kunne se, hvilke sider af os selv vi ynder at stille til skue på de sociale medier, som for eksempel Instagram og Facebook. Vi viser gerne de sider frem af os selv, hvor vi er ovenpå, hvor vi er lykkelige, og vi er sammen med gode venner, hvor vi har det sjovt, hvor vi er sunde, friske, måske hvor vi træner, vi skal gerne se godt ud. Så i det hele taget, så vil vi rigtig gerne alle sammen, det er ikke bare de unge, er jeg overbevist om, men sådan generelt, vi vil rigtig gerne vise omverdenen, at vi er vellykkede. Og så sker der jo det, at der er den her sociale mekanisme, som vi ikke helt selv har kontrol over, der går i gang, hvor vi begynder at sammenligne os med hinanden. Og problemet er jo, at når de andre kun fremstiller de meget positive aspekter af deres tilværelse, og vi bliver udsat for dem tilstrækkeligt mange gange, så kan vi begynde at tro på, at det faktisk er virkeligheden, vi ser. Og det er farligt for selvfølelsen, fordi så kan skammen komme snigende. Fordi hvis de andre kan klare alt det her, og uden at svede, og måske endda med et smil på læben, så må det jo være mig, der er helt forkert. Og når vi skammer os, så går der en anden mekanisme i gang, som handler om, at vi gemmer os. Vi tager en facade på, og forsøger at vise omverdenen det, som vi tænker, den gerne vil se. Det er altså den her meget polerede, meget perfekte facade. Og det er der en rigtig, rigtig god grund til, at vi gør. Og det har noget at gøre med, at vi som mennesker er dybt afhængige af at være en accepteret og værdsat del af den kultur, vi omgiver os med. Og vi vil gå rigtig langt for at tilpasse os den her kultur. Så vi afguder altså de her normer og forventninger, vi ser, der er til os, og så forsøger vi at leve op til dem.
Og det gør vi simpelthen, fordi at vi har den her grundlæggende angst for at blive udstødt. Vi er bange for at blive skubbet ud af fællesskabet. Bange for måske endda at blive ydmyget, hvis vi tør vise vores utilstrækkelighed. Jeg siger rigtig meget vi, og jeg er jo ikke noget pur ung menneske længere, men det gør jeg, fordi det er klart, at den her tendens, den jo ikke kun finder sted i ungdomskulturen. Og jeg tror faktisk, at den her tendens er en, som rigtig mange mennesker kan genkende til i et eller andet omfang. Rigtig, rigtig mange mennesker er sygemeldt hver eneste dag på grund af stress. Et stigende antal mennesker fra forskellige samfundslag ender med at blive så udmattet, at de bliver hægtet af samfundet. Og det medfører en dyb krisetilstand, fordi vi bliver truet på det her helt grundlæggende behov for at være en værdsat og inkluderet del af et fællesskab. Hvis vi igen vender tilbage til udelukkende og kigger på de unge, så mener jeg faktisk, at de unge er endnu mere sårbare på det her punkt. Fordi det i høj grad er i ungdomsårene, at vores identitetsudvikling finder sted. Det er her, vi bliver mere bevidste om de værdier, der er i det samfund, der omgiver os. Det er der, hvor vi skal træffe store valg i forhold til uddannelse, arbejdsliv, omgangskreds osv. Så det, der sker, det er, at i ungdomsårene så åbner den unge sind sig op, så den unge bliver hyperopmærksom på de input, der kommer fra omgivelserne. Simpelthen for, at den unge kan forme en identitet og en selvforståelse, som harmonerer med de normer og de forventninger, der ligesom er dominerende i kulturen. Så hvis den unge i den her proces samler en masse input, som fortæller den unge direkte eller indirekte, at det forventes at præstere optimalt i alle henseender til alle tider, så er det altså det, den unge vil integrere, og som det den unge vil forsøge at gøre for at passe ind. Det kan for eksempel være ved, at den unge oplever, at han eller hun udelukkende får positiv respons eller ros, eller bliver set, hvis han eller hun præsterer flot og dygtigt og opnår høje resultater. Men det kan også være ved, at den unge simpelthen observerer de rollemodeller, altså de voksne, som omgiver den unge, og ser, hvordan det også blandt dem er rigtig, rigtig vigtigt at presse sig selv og yde optimalt og stile efter perfektion. Og derfor så er der jo de sociale medier, som jeg nævnte før, som de unge jo også i høj grad bevæger sig indenfor, og som der helt sikkert også er en hel masse positivt at sige om. Men lige i den her sammenhæng kan der altså være en far for, at den unge igen møder den her forventning om, at vi vil ikke se hele dig. Vi vil ikke have hele pakken, men vi vil rigtig gerne se billeder af dig, når du er smuk og glad og frisk og ovenpå. Når der så på et tidspunkt er blevet samlet tilstrækkeligt mange indtryk, og de her indtryk og erfaringer i samspil med omverdenen er blevet integreret i den unge, jamen så sker der faktisk det, at de her stresssymptomer de kan opstå, fordi den unge simpelthen presser sig selv for hårdt, og der kan samtidig ske det, at den unge faktisk oplever det, som om det udelukkende er noget, der kommer indfra. Og det er jo netop fordi, at kulturens normer er blevet integreret i den unge, og blevet en del af den unge. Så den unge faktisk ikke længere får øje på, at der er et ydre pres, men det opleves udelukkende, som om det her det er noget, der kommer indfra. Og igen, okay, det må være mig, der er noget galt med. Så for at overleve i en kultur, som den unge har erfaret, handler rigtig meget om at præstere, Så giver den unge afkald på sin sårbarhed. Og dermed også faktisk evnen til at mærke egne behov og følelser. Og evnen til at sætte grænser, både for andre og for sig selv. For der hvor al energien bliver lagt, det er jo på at præstere. Når vi har gjort det tilstrækkeligt længe, så bliver vi udmattet. Og så taber vi mening, og vi mister fodfæste. Og dermed så mister vi faktisk også kontakten med vores glæde og med vores nærvær og med vores ro og med nogle af alle de kvaliteter, som vi faktisk ikke kan mærke, medmindre vi også tør mærke vores sårbarhed.
Så hvad stiller vi op? Hvad kan du som ung menneske stille op, hvis du kan genkende det scenarie, jeg stiller op for dig her? Den vigtigste ingrediens, mener jeg, det er faktisk at begynde at ture og finde modet til at stå frem. Over for eller sammen med mennesker, som vil møde dig med empati. Det vil sige mennesker, som ikke møder dig med et nu over, hvor er det synd for dig, eller op på hesten igen, det skal nok blive godt. Men mennesker, som faktisk også tør vedkende sig deres sårbarhed og sige, det kender jeg godt, og det er skide hårdt. For det er bare det, vi gerne vil. Vi vil bare rigtig gerne møde andre mennesker, som kan berette om, at det, vi oplever, ikke er sygt og forskruet, men at det faktisk er alle mine menneskelige følelser, som det er helt okay og helt forståeligt, at vi har. For når vi bliver mødt af den her empati, så sker der det, at skammen den begynder at træde i baggrund. Fordi så er vi ikke længere alene. Det er faktisk forudsætningen, mener jeg, for at vi kan finde tilbage. Og hvad kan du som forælder eller pårørende til et ungt menneske, som oplever den her form for stress eller præstationsangst, stille op? Allerførst, så kan du være ærlig. Og det er lettere sagt end gjort, fordi den ærlighed forudsætter, at du faktisk også tør at være i kontakt med din sårbarhed. Det vil sige, at du også tør at vedkende dig, at du kan være uperfekt, at du kan begå fejl, og at du kan synes, at livet er svært, og du indimellem også kan genkende følelsen af at være bange for ikke at slå til, ikke at være god nok, smuk nok, sjov nok, hurtig nok, smart nok, hvad det nu kunne være. For på den måde, så åbner du faktisk op for muligheden for, at du og den unge kan mødes på en ærlig og en ligeværdig måde. I den samtale, så er det også vigtigt, at du ikke forsøger at lave om på den unge. Når vi kommer i kontakt med vores sårbarhed, og når vi gør det sammen med mennesker, som vi holder rigtig meget af, så kommer vi også i kontakt med en smerte, fordi det kan gøre ondt at opleve mennesker, vi holder af, have det svært. Er ked af det, angst, er stresset osv. Men her tænker jeg, at det er vigtigt, at du forsøger ligesom at rumme de følelser, og simpelthen bare forbliver i den her meget accepterende kontakt med nogen, og ikke forsøger at tage de her følelser fra vedkommende. Du er rollemodel for den unge, og du oplever måske også indimellem at være underlagt det her præstations- og optimeringspres. Og du kommer måske rundt med en dårlig samvittighed og en skyldfølelse over, at det her unge menneske, som du holder af, har det svært, og at du synes, det er svært at stille noget op. Der er det vigtigt, at du forsøger måske først at arbejde lidt med dig selv, forstået på den måde, at du forsøger at tilgive dig selv. Fordi du har helt sikkert gjort det så godt, du kunne, med de midler og de ressourcer, du havde til rådighed. Og som sagt, så kan vi alle sammen fejle. Vi kan alle sammen være utilstrækkelige, og det er der ikke nogen skam i. Derudover, at du også forsøger at være opmærksom på, hvordan du bliver påvirket af den kultur, der omgiver dig. Og faktisk måske vedkender dig, at du egentlig bliver underlagt nogle kræfter, som er større end dig, og som ligger uden for din kontrol. Såsom de sociale medier osv. Og prøv så fremadrettet, om du kan prøve at blive lidt mere opmærksom på, bevidst om, hvordan du i dit liv bliver påvirket af de her normer og forventninger, som er i vores samfund. For jo mere du begynder at tage hånd om dig selv, være tilgivende over for dig selv, og støtte dig selv på en kærlig måde, desto mere vil den unge spejle sig i det, og den unge vil kunne bruge det som en ledestjerne i forhold til at kunne udvikle et mere kærligt og accepterende forhold til sig selv. Så prøv at finde dit eget mod til at ture at stå ved, at du begår fejl, og at du er uperfekt. Og lad på den måde den unge i dit liv se det, og mærke, at det er okay. Vi har alle sammen brug for at mærke, at vi er en værdsat del af fællesskabet. Og vi er nødt til at begynde at ture at stå frem og vise verden, hvem vi er. Både de sider, som vi også normalt er stolte af og tør vedkende os, men også alt det andet. Alt det, der er med til at gøre os til hele mennesker. Så vi igen kan støtte os selv og kan støtte hinanden i at finde tilbage til en tilværelse, der er præget af ærlighed og
og nogle værdier, som giver os alle sammen ret til at være dem, vi er.